rigtige vandballon. De bliver sådan her, og de vil selv op. Så hvis jeg pakker noget, der kommer sådan en adapter ned, og den er så spændt. Så tager man lige filteret af. Jeg kan også gå til vandslang, der er der tæt bare sådan. Så tager man deraf, og så tager man den her, så tager man vandballonen ud, og skruer den her i. Så ser man den her op, og så skal man fast, fordi der kan være et tøj på. Så tager man den, og så tager man den. Og så flytter de. Prøv at høre, om det er den her, der er farve. Det sviner altså lidt, der er et vandballon. Skal fyldes godt op, ellers så putter jeg lige af plastik, og så lukker den ned. Så lader jeg plast, og så fyld. Så tror jeg, at vi skal lige lige her i to. Det gør jeg. Så slukker jeg der. Sådan, slukker jeg. Og så skal man altså være hurtigt. Hurtigt! Jeg sagde, at jeg havde samtidig med det ene til. Så prøver vi den lige. Det virker.